Om det deroppe. Ja. Det vil være tilbage igen, inden der kommer. Tror du, vi skal gå ind i lejligheden igen? Jeg gider ikke stå i det der. Nej, det gør jeg heller ikke, men vi skal lige have det filmet, det her. Det har vi aldrig set hernede før, det der. Nej. Ikke på den måde der. Og det bliver bare trykket op nordpå. Jeg har bare trykket afsted nu. Ja, det er godt. Og der er bare lyn overalt. Ja. Der er gang i den. Ja. Det må jeg sige. Nå, det begynder at regne. Ja, jeg tror vi slutter her fra Tordenværet ved Gardasøen. Første dag. Første dag. Flot vejr. Ej, det ser meget godt ud. Ja, det er godt.